Masterships is on a mission to bring hope and healing directly to those who need it most. In many nations in sub-Saharan Africa, access to surgical care is limited, unsafe, or unaffordable. 9 out of 10 people in need of surgery are left without hope, and tragically, every 2 seconds, someone dies because of a surgically treatable disease. Masterships exist to change that narrative by bringing safe, free surgical care and surgical education using the world's largest civilian hospital ships, the Global Mercy and the African Mercy. On board, volunteer professionals from around the world treat conditions like cleft lips and palates, burn contractures, bored legs, obstetric fistulas, cataracts, benign tumors, and more. Meanwhile, Masterships supports partner African nations to strengthen their surgical systems through education and mentorship, expanding their capacity to deliver quality care in the long term. Over the past 45 years and counting, Masterships has performed more than 114,000 life-changing and life-saving surgical procedures, trained more than 53,600 medical professionals, and gifted services and material valued at over $1.8 billion. Now, with the 2-ship fleet currently active in Madagascar and Sierra Leone, Masterships will be able to double the impact and provide life-transforming surgical care to more people than ever before. And it's about so much more than numbers. Each number represents a name, a face, a story, and a new hope for the future. Because as followers of the 2,000-year-old model of Jesus, we believe everyone deserves the opportunity to live a full and healthy life. Through a global community of partners, donors, and volunteers, together we can change the surgical landscape in African nations today and in the future. Hej og velkommen til dette informationsmøde om Mercyships. Jeg hedder Gitte, og jeg er rekrutteringsmanager i Danmark, og jeg skal være din guide i dag, så velkommen ombord. Sæt dig godt til rette, for nu lægger vi fra land. I løbet af det her møde vil du få indblik i, hvad Mercyships er, hvem vi hjælper, og hvordan du måske selv kan blive en del af vores mission. Vi skal se historier fra felten og møde både patienter og frivillige. Samtidig vil du få den viden, du har brug for til at vurdere, om Mercyships er et godt match for dig. Mercyships er en international NGO, der bygger på kristne værdier og som tilbyder gratis og sikker kirurgi i Afrika. Det gør vi via vores 2 hospitalskibe. Det ene er Africa Mercy, som er den tidligere Storebæltsfærge, Dronning Ingrid, der blev bygget om og har fungeret som hospitalskib siden 2007. Det andet er Global Mercy, som vi tog i brug i 2022, og som er bygget til at være state-of-the-art hospitalskib. Derudover tilbyder vi uddannelser til kirurgisk, sundhedsfagligt og teknisk personale i de lande, vi ligger til kaj i. Vi opererer på verdens største civile, privatejede hospitalskibe og har gjort det siden 78. Hvor Don Stevens grundlagde organisationen med en drøm om at gøre en forskel. Den drøm lever videre i dag, båret af 3.000 professionelle frivillige fra over 60 nationer. Mercyships mission bygger på et kristent livs- og menneskesyn med næstekærlighed som kompas og bringer håb og helbredelse til verdens mest fattige. Mercyships vision er at hjælpe mennesker i Afrika syd for Sahara, der ellers ikke ville have mulighed for eller råd til operation på vores 2 hospitalskibe. Her forvandlet livet for mennesker gennem gratis operationer og i samarbejde med værtsnationer om træning og uddannelse af lokale. 5 milliarder mennesker i verden har ikke adgang til sikker kirurgi. 90% af disse bor i Afrika syd for Sahara. Der er ofte under 1 kirurg per 100.000 indbyggere i de lande, vi ligger til kaj i.
Anbefalingen ifølge WHO er 20. Behovet er enormt, og flere mennesker dør af manglende kirurgi end malaria, tuberkulose og AIDS tilsammen. Mercy Ships eksisterer, fordi der er brug for kirurgisk hjælp og uddannelse i Afrika, og den løsning bidrager vi til i tæt samarbejde med den lokale regering. Vi kan hjælpe med operation og behandling, og ønsker at møde det enkelte menneske med omsorg og professionel behandling på vores state-of-the-art hospitalskibe. Det være sig ved hjælp af en operation, som sikrer dem en lys fremtid for både dem selv og deres familie. Uddannelse til de lokale, der sikrer dem en uddannelse, et job og at de kan forsørge deres familie. De mennesker, der får en operation, kan pludselig blive en del af og bidrage til samfundet igen på lige fod med deres naboer og venner, uden at være udstødt eller gemt væk. Det kan være helt basale ting som at hente vand, indtage føde og vise sig offentligt på grund af en læbe-ganespalte eller være uden smerter og handicap og misdannelser i forbindelse med f.eks. brændsår. Dem, der får træning eller uddannelse, kan nu forsørge deres familie. Vi lægger til kaj i de lande, hvor behovet er størst, og den lokale regering ønsker at samarbejde. Mercy Ships bruger skibe, fordi 50% af verdens befolkning bor tæt på kysten. Skibene betyder også mobilitet. Mercy Ships ligger normalt til kaj i 10 måneder om året på en feltmission, hvorefter vi sejler i dok. Når skibet er blevet gennemgået fra top til tå, så tager vi enten tilbage eller fortsætter til det næste land. Vi kan sejle derhen, hvor der er behov, og ved epidemier, borgerkrige eller konflikter kan vi komme hurtigt væk. Skibene udgør en stabil arbejdsplads. Vi har selv vand og elektricitet med til et område, hvor det kan være ustabilt eller en mangelvare. Skibene er indrettet med topmoderne undervisningslokaler, så vi kan undervise de lokale sundhedsfaglige. Det er effektivt, for alt er under et tag, og det bevirker, at det tværfaglige samarbejde fungerer optimalt. Det er et sikkert miljø, hvor vi passer godt på vores frivillige, og der er høj grad af fællesskab, fordi det bliver en landsby med flere hundrede indbyggere, hvor alle tager sig af hinanden. Mercy Ships hjælper børn med forskellige former for misdannelser, såsom klumpfod, hjulben, med at kunne bevæge sig normalt, og dermed også kunne lege og gå i skole som andre børn, uden at blive gjort nar af. Børn og voksne med f.eks. læbe-ganespalter og øre-næse-halssygdomme kan få nyt liv efter en operation hos Mercy Ships. Mercy Ships opererer og behandler patienter med invaliderende skader efter f.eks. brandulykker. Mange af disse patienter er små børn. Kvinder, der har oplevet traumatiske fødsler og fået fødselsskader, kan få nyt liv gennem operationer og vejledning. Gennem brokoperationer og anden generel kirurgi bidrager Mercy Ships med at forvandle livssituationer for mennesker, der igen kan få mulighed for at forsørge deres familier. Mercy Ships har et specialiseret tandprogram, vi både behandler og forebygger. Blindhed og grå stær er et stort problem i Afrika, og Mercy Ships har specialiseret sig i at behandle dette. Og en 10 minutters operation kan bringe nyt liv. Nogle patienter kan vi ikke redde. Her yder vi støtte, hjælp og uddannelse til patienter og de pårørende. Vi opererer ikke kun, vi uddanner også. Siden 1978 har Mercy Ships trænet over 52.300 sundhedsprofessionelle. I nogle regioner er det nu lokale kirurger, der kan f.eks. operere fødselsskader. Og det er en kæmpe omvæltning og bonus for området. Nogle af disse lokale kirurger hjælper med at uddanne nye, og derfor står lokalsamfundet stærkere. I nogle af de regioner, vi har været, er der blevet uddannet tandlæger nok, og derfor overlader vi trygt behandlingen til de lokale. Vi uddanner også lokale teknikere og maritimt personale. Vores daycrew er fra landet, vi besøger, og bor i eget hjem. De er en uvurderlig arbejdskraft på vores skibe. De bidrager i høj grad til vores arbejde med lokal forståelse. Og fordi de har mulighed for at opkvalificere sig, forsørger de i højere grad deres familie ved hjælp af de evner
og talenter, de udvikler hos Mercy Ships. Som jeg nævnte tidligere, så foregår vores field service i tæt samarbejde med Sundhedsministeriet i det land, vi er i. Det er nemlig behovet i det pågældende land, der bestemmer, hvilke specialer, der skal i brug. Vi rekrutterer med kirurgisk præcision. Du kan finde mange informationer på vores hjemmeside, og her er de mest almindeligt stillede spørgsmål også besvaret. For at komme med Mercy Ships skal du være et rette match, både for din skyld og for patienternes. Derfor er vi meget grundige og meget omhyggelige. Vi vil være sikre på, at du er det rette match. Selvom det er frivilligt og ulønnet, giver vi ikke køb på kvaliteten af vores behandlinger. Derfor er disse 4 punkter meget vigtige. Vi tager os tid til at lære dig at kende. Ansøgningsprocessen er grundig. Vi prioriterer kvalitet og ansvarlighed. Vi udvælger med omhu, for det kræver mere end gode intentioner at gøre en forskel. Du bliver en del af et nøje sammensat team, hvor alle bidrager til missionen. At ændre verden, en operation ad gangen. Fordi vi er meget grundige, anbefaler vi, at du altid går i gang med ansøgningsprocessen, så snart du kan. På det danske kontor står vi klar til at bidrage til din proces. Derfor er du velkommen til at tage fat i os. Selvom vi har landekontorer i det meste af verden og frivillige fra over 60 nationer, eller måske netop derfor, er vores fællessprog engelsk. Så engelsk er nødt til at være et sprog, du ubesværet benytter dig af. I forhold til patienterne er der lokale tolke til at oversætte. Disse tolke er en del af vores lønnede daycrew, påskønnet og værdifulde og en del af vores landsby ombord. På Africa Mercy sover man 4-8 personer sammen, og alle er meget respektfulde omkring hinanden. Alle ved nemlig, at der er brug for ro og fred på værelserne. Man kan derfor finde andre steder at være sammen på skibet og hygge sig. På Global Mercy er det 2-personers værelser, og her gælder også samme respektfuldhed. På skibene er der også mulighed for at komme ud på dækket, lege med patienterne eller spille spil og hygge sig sammen på den måde. Mange af de frivillige tager også på ture sammen og oplever det land, de befinder sig i. I løbet af ugen er der briefinger og møder, som du forventes at deltage i, så du holder dig opdateret. Operationsstuerne er bemandet fra morgen til aften, så dagen slutter, når alle de planlagte operationer er foretaget. På opvågningen arbejder personalet i treholdsskift. Broen er døgnbemandet, ligesom sikkerhedsvagterne er der 24/7. Der serveres 3 lækre måltider om dagen i kafeteriet, og caféen ombord er åben med god kaffe. Der er en kiosk, hvor du kan forsyne dig med diverse fornødenheder. Vi anbefaler, at dit første ophold varer minimum 2 måneder. Så får du tid til at lande i kulturen, lære skibet at kende, og du bidrager stabilt. Senere kan du rejse ud igen i kortere perioder. Alle ledende roller varetages også af frivilligt, og de er ombord minimum i 2 år. Mine tanker, før jeg tog afsted, handlede meget om, at alt ville være nyt. Jeg ville have nye kollegaer, det ville være et nyt speciale, det ville være nye patienter, men særligt, at der oftest er behov for at bruge tolke, når man taler med patienterne, og hvordan bygger man så en relation til patienterne, selvom der er en mellemmand. Men det fungerer faktisk rigtig godt, og de tolke, vi har hernede, er ansat på skibet, og de er virkelig dygtige og mega søde til at skabe tryghed, både blandt personalet, men også blandt patienterne. Inden jeg tog afsted, havde jeg selvfølgelig rigtig mange tanker om det at være sygeplejerske et helt fremmed sted, et helt andet speciale, og især på et helt andet sprog. Jeg var lidt nervøs for, at mit engelsk nu var godt nok, men det har jeg fundet ud af, det er fint nok. Der er engelsk på alle mulige forskellige niveauer hernede. Jeg gjorde mig også en del tanker i forhold til kabinen, og at man bor så mange fremmede mennesker sammen, men det er faktisk rigtig hyggeligt. Det her er et af sengeafsnittene, hvor jeg arbejder. De er indrettet på rimelig meget samme måde. Der er plads til 8 patienter. Sengene er her. Patienterne ligger selvfølgelig her. Og nedenunder er der faktisk plads til, at de kan have en pårørende med. Det er faktisk virkelig fint. Jeg vil anbefale det, fordi det giver virkelig god mening at komme et andet sted hen og arbejde med sin faglighed, uanset om du er læge, eller du er sygeplejerske, eller du arbejder i køkkenet eller i caféen. Det er virkelig fedt. Lige nu der er vi 2 danske radiografer ombord i røntgenafdelingen.
Der er kun 2 radiografer lige pt, så det er 100% dansk. Det er meget fedt, meget sjovt. Vi kender hinanden hjemmefra, det hjælper også lidt. Vi er heldige at få lov til at få overlappe med hinanden. Vi har 2 uger sammen hernede. Og ikke mindst så er det jo en gammel dansk færge, så det er skønt at gå rundt og finde de gamle spor, de gamle danske skilte, der stadig gemmer sig. Og ikke mindst for mit vedkommende er det sjovt, fordi min morfar var med til at bygge skibet i Helsingør i sin tid. Jeg vil helt klart anbefale nogen at være frivillig på det her skib, fordi det er så vigtigt, at vi kan bruge vores speciale, vores evner til nogle steder, hvor de virkelig har brug for de her operationer. Hvis det her skib ikke var kommet til de lande, skibet lander i, så er det ikke sikkert, at nogle af de her patienter vil få operationer, som virkelig er livsændrende for dem. Så jeg vil helt klart anbefale det, og det er en oplevelse for livet. Du møder fantastiske mennesker, du møder fantastiske patienter, som undergår de her operationer. Jeg har nyt mest den interaktion, man har med patienterne. Den proces, det er at lære patienterne, og man fornemmer, at de bliver trygge ved en, og se, hvordan de får det bedre efter deres operationer. Og helt sikkert at møde en masse fantastiske mennesker fra alle mulige steder i verden. Og maden er også mega god. Jeg overvejer helt klart at komme tilbage, men selvfølgelig timingen og det hele skal være i orden. Så måske gør det. Det er virkelig en oplevelse for livet, og man kommer helt klart hjem som et rigere menneske med helt fantastiske oplevelser og har endnu mere erfaring også. En anderledes erfaring, end man får hjemme i Danmark. Jeg synes, det er helt fantastisk, at man har mulighed for at bringe et hospital hen til udsatte lande, og derfor også på den måde komme rundt til forskellige lande og hjælpe mange forskellige mennesker. Børnene, der kommer her, så er det helt fantastisk at se dem komme ind i deres proces. De får opereret deres ben og rettet dem ud, og de går med gips på igennem flere måneder. Når man så er her til sidst og ser processen, hvor de får gipsen af og får helt nye sko på, og se dem komme gående ind, det er helt specielt. Hvis man har lyst til at gøre noget frivilligt, så synes jeg, man skal sign op og melde sig til Mercy Ships. Man behøver ikke være inden for hospitalsbranchen. Man kan være i mange forskellige felter. Man kan arbejde i caféen, eller rengøring, eller i maskinrummene, eller andre steder. Så der er jo jobmuligheder til alle, der har lyst til at gøre noget frivilligt og opleve det her. Noget af det, er helt klart er nyt her på skibet, det er at se sammenholdet imellem menneskerne og professionerne, og den kærlighed, der er på skibet til patienterne. Det er meget magisk at opleve. Så jeg vil helt klart anbefale folk at komme ned og opleve det. Og jeg kunne sagtens finde på at tage tilbage igen. Lige nu har vi marche, det har vi i hver vagt. Det er mega hyggeligt. Vi danser med patienterne og deres pårørende og en masse personale, så der er gang i den på gangen. Når du har været ude, vil vi gerne bevare kontakten med dig. Vi oplever nemlig, at mange frivillige tager ud igen og igen. Så den følelse af landsby og community fortsætter herhjemme. Vi afholder forskellige workshops, foredrager fysiske såvel som online informationsmøder. Og vi vil gerne involvere dig, hvis du har lyst. Vi bliver en familie, og det sætter vi meget stor pris på. Vi har en forventning og et ønske om, at du involverer dig både før, under og efter din udsending. Vi vil gerne udbrede kendskabet til Mercy Ships så meget som muligt. Jeg håber, du har fået noget ud af at lytte med, og at din nysgerrighed er blevet vakt. Hvis du i løbet af denne video har fundet ud af, at du ikke kan tage med ombord på et af skibene, men gerne vil støtte vores arbejde på en anden måde, så kig forbi vores hjemmeside og se på de muligheder, der er der. På YouTube kan du finde mange flere historier, så hvis du har lyst til mere, så gå endelig derind. Hvis du har spørgsmål eller vil vide mere, så er du velkommen til at kontakte mig. Tusind tak for din tid, og på forhåbentlig gensyn ombord.